fra mit stakit op ad ned af mit fortov, selvom man havde sin egen indkørsel, han kunne bruge. Men der skulle han jo flytte møbler og ravelse lort ind, hvad ved jeg. Så der kunne hertugen ikke holde. Her kommer jeg, og nu skal jeg til. Så gik jeg ud til ham. Jeg ved hvad, Volvo. Hvad skal han i det hele taget køre Volvo for? Nu har jeg siden 1966 hver søndag kørt til bageren i min lille røde Opel Kadett. Det har været godt nok til mig. Der er ikke en skramme på den, den er lige så god som ny. Hvad skal han så komme her og køre Volvo for? Må jeg være fri? Hvad tror han egentlig, han er? Han er ikke andet end en afdanket skolelærer, der ikke har kunne finde ud af at passe sit arbejde. Og i stedet for at have lært sig her fremsige platter og vulgære vittigheder under bæltestedet, så gik jeg ud til ham. I det jeg bankede min stok ind i hans venstre forskærm, så sagde jeg, så kan du godt tage og få flyttet den skrotbunke af en bil, for den plads skal jeg bruge. Jeg var besøg af min søn og min svigerdatter i eftermiddag, og de skal holde lige der. Så havde han den frækhed at række mig hånden og præsentere sig. Det havde han ikke behøvet. Jeg kender ham udmærket fra blade og aviser. Han skal ikke komme her og tro, han skal bestemme noget som helst, bare fordi han er kendt. Så gik jeg ind til min unge hustru Lise. Hun er 76. Og sagde til hende, at nu kan du godt holde op med at ligge i bikini ude i haven. Vi risikerer bare, at den lille liderbuks, han ligger på lur bag hækken med en kikkert. Så var det jo ikke længe. Så skulle hertugen have bygget sit carport om. De skulle se, hvor slæsk og fidel han var, da han kom ind og bankede på døren. Goddag, Vaffelgren. Goddag, Vaffelgren. Hvordan har de det? Så tænkte jeg, hvor rager jeg ham, hvordan jeg har det. Og så sagde jeg, hvad ved du? Ja, han skulle have bygget carport om. Nå skal du det, men jeg siger dig en ting. Du har bare at overholde byggeloven, ellers så får du med mig at bestille. Og hvis den skal beklædes med træ, så skal den pæne side af træet vende ind imod mig. Så gik der jo kun et par uger, så kom der en ung tømrer og begyndte at husere selvfølgelig i weekenden. Jeg antager, at det må have været en af hans svigersønner, for når han ikke lige får på carporten, så lå han ude på græsplænen og kissemissede med en af døtrene. En ung, anemisk stakkel uden sul på kroppen. Hun har vel ikke været en dag over 14. Hendes bryster var ikke helt udviklet endnu. Jeg var nærmest på størrelse med et par små ferskner. Jeg kunne tydeligt se hende inde fra min soveværelse i svigten. Når jeg stillede mig op på en trappestige på øverste trin, så gik jeg ind og ringede til skattevæsenet og spurgte, om det var normalt, at tømrervirksomheder arbejder i weekenden, så fik vi sat en stopper for det cirkus. Herover blev den lille utilpassede gnom så ej, at han kom ind og ringede på døren og overfandt min hustru og mig verbalt inde i vores eget entréområde. Ja, det var lige før, der var tale om et egentligt hjemmerøveri. Det var lige før, han havde medbragt en økse og voldtog min hustru. Herover blev jeg så forskrækket, at jeg faldt om i entréen med et hjertetilfælde. Så min hustru måtte ringe efter en ambulance. Og jeg blev kørt med udrykning til Rigshospitalet Babu. Undervejs hørte jeg redderne tale om, at jeg ikke stod til at redde. Det var meget ubehageligt. Og ved ankomsten til Rigshospitalet blev jeg erklæret død.
I dag ligger jeg begravet på Assistens Kirkegård. Men tror de, at så meget som, at min hustru har været forbi bare en enkelt gang og lægge blomster på graven? Jeg har ikke set skyggen af hende. Og min søn har jeg heller ikke set. Til gengæld får jeg af og til besøg af Monrad, der kommer forbi og tager et par dansetrin på gravstedet. Jeg tror sgu, han er den eneste, der rigtig savner mig.